Vi er i Allerød. Her står jeg med Amalie fra Stenløses privatskole. Hvorfor står vi her? Fordi vi lige har vundet en kamp 1-0 mod Kratbjergskole. Ja. Det er semifinalen. Ja. Hvordan var kampen? Det var en meget hård kamp, men jeg synes, vi kæmpede. Vi var også lidt heldige, at de ikke scorede på deres chancer. Men vores målmænd stod også rigtig godt. Ja, to målmænd, kan man sige. Og hen i første halvleg. Ja. Der blev skudt på hende. Ja, men hun gjorde det pissegodt. Hun gjorde det fantastisk godt. Hun redde de bolde, der var der. Hun redde, ja. I skal møde Frederiksborg Byskole. Ja, det bliver en hård kamp. Kender du nogen der? Altså, jeg ved, hvem nogle af spillerne er, men jeg er ikke sådan kender dem. Nej. Men vi tabte til dem sidste år, røg ud til dem. Ja, dem røg ud til sidste år, så er der revanche. Ja. Det er godt, tak. Held og lykke. Tak.